Lige der, den er lige der. Det er det samme med. Det var da en altså lidt hård start. Ja, sæt den der. Hvad fanden er kommet op af? Ja, siden vi startede. Så går det til lige op, mand. Gået 40 minutter. Og rykker 400 meter. Det er for meget godt gået. Det er rigtig godt. Det må man sige. Hvad? Ja. Men det skal heller ikke være meget sejlere end det her, fordi så skal man til at klatre nærmest. Nå, så går vi. Videre. Det fantastiske er, at den er sjov hver gang. Det er den da også.